Jeg tror, at altså, der var bare så ovenud stor glæde ovenpå en kamp, hvor at folk virkelig havde lyst til at gå ind og brænde sig selv af. Altså, det var der slet ikke nogen tvivl om. Virkelig en holdindsats i dag, og jeg synes, at jeg var sgu stolte over os alle sammen, fordi det havde været en stor opgave for os alle sammen de sidste 48 timer. Det har været relativt hektisk, en enkelt træning op til kampen i dag, og så er det jo helt vildt at se, altså sådan, at vi får alle med. Altså, jeg stod lige og kiggede på målscorerne, og altså, det er jo kun Neupart på mål, som den ene keeper, der ikke laver et mål, resten laver jo basser i dag, og det var jo helt vildt fedt. Jeg synes generelt bare, der bliver taget meget stort ansvar for at løse tingene. Altså sådan, det var ikke gnidningsfrit fra start i forhold til vores defensiv. Lige pludselig får vi bare ændret nogle små ting, som gør, at vi får løst deres farligste mand, deres venstre bak, Troels, derovre. Som gør, at vi får initiativ på vores præmisser kampen igennem. Og det synes jeg bare var enormt fint at se. Jeg synes også offensivt, at vi ligger og spillede meget klogt. Og roligt og sikkert også. Det var ikke sådan de helt store ting, vi lige kom med i dag op fra posen, men bare det med, at vi fik nogle store smil på læben, det var fandme det hele værd. Også et par rigtig gode præstationer. Niklas Bjerg Petersen med 8 scoringer. Oliver Larsen kort til man of the match under gode redninger i målet. Ja. Hvad siger du til det? Nej, men jeg synes, der var bare så mange flotte aktioner fra Oliver. Han går ind og leverer specielt i anden halvleg nogle kæmpe redninger, som jo gør, at vi kan virkelig knække dem og blive ved at holde tæten så stort. Men jeg synes også, at det er vigtigt at sige, at vi får også masser af situationer, som Oliver godt kan lide. Og det siger jo noget om det samspil, der ligesom var mellem defensiven og målmanden i dag. Og det gør, at han fik også nogle gode præmisser at arbejde efter. Specielt i den sidste del af kampen, hvor det var lidt vanskeligere for Neupart i starten af kampen, men hvor vi fik justeret det til. Så det hang sammen. Men fortjent af Oliver, synes jeg. Jeg synes også, jeg vidste ikke engang, jeg lavede 8 mål, før du lige sagde det lige før. Det var utroligt nok egentlig, at det lykkedes os at få ham sat så fint i scenen. Men han ligger også rykker meget, og det var guf for ham i dag. Så det hører jo også med til det taktiske spil. Vi lykkedes godt lige for ham. Ikke? Så hammer han den ind, og er svinsikker. Det er jo fornøjelse. Og så er der en ting mere, at du blev lige forfremmet til cheftræner, efter at Team Sydhavnsøerne og Ian Marco Fo valgte at stoppe samarbejdet her for få dage siden. Hvordan har det været for dig? Det har været hårdt. Altså, det har aldrig været min intention at skulle ind og overtage, men selvfølgelig var jeg klar på opgaven, da Morten ringer, så siger jeg, hvad vi er nødt til at løse det. Og så det gjorde jeg selvfølgelig, og gør jeg selvfølgelig. Men det har været hårdt. Altså, de sidste 48 timer har været mega hårdt for mig og min familie også, altså, fordi jeg virkelig bare har været vågen nærmest døgnet rundt i 2 dage for at kunne blive klar til i dag og selv føle mig sikker i rollen i forhold til, hvad jeg selv gerne vil have frem og have ud af det. Så jeg synes, det har været meget sådan svært, det der med, eller måske ikke svært, men det der med, når det har været en morrolle, at man har haft en periode, nu bliver man lidt til far i det her system, ikke? Og det skal man lige omstille sig på. Men altså, jeg har samtidig også nået frem til, at jeg kommer ikke til at lave noget om i forhold til, hvordan jeg selv er, og hvordan jeg gør det, og sådan nogle ting. Og den energi, som der ligesom bliver bragt på banen, det skal komme af spillerne. Det skal ikke være min opgave, det er deres opgave. Og så har jeg andre opgaver. Og det der med, at vi ligesom løfter det sammen, det synes jeg, vi fik stor succes med i dag. Og det var fandme... Ja, det var bare... Det var, kan man sige. Tillykke med sejren. Ja, tak for det. Jeg er meget glad. Tak.